Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. You know you love me, you know you care. I will never, and I'll be there. You are my love. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. Wow, man kan godt lige komme forbi. Nico? Du ved hende Julie, ikke? Synes du ikke, hun er mega lækker og så fantastisk og så smuk? Tror du ikke, vi kunne passe godt sammen? Julie, er det ikke Mads' dame? Altså, de flytter rimelig meget, men altså, Mads er noget en lækker fyr. Du er jo også. Hej Tobi. Hej så. Hvad så? Hvad er der gennem dig? Bare, du er en Julie, ikke? Hun var så sød, men hun ikke overhovedet mærke til mig. Det er også bare, hun er kun en Mads. Og jeg forstår ikke, hvad har han som jeg ikke har? Altså Mads han er jo lækker, og han er god til sport og fodbold og sådan noget. Altså, det de piger jo godt lide. Sports? Jeg har ingen idé. Så der kommer. Så er jeg skat. Synes jeg ikke, jeg skal få? Kom med hjem med at tage med. En taber, mand. Hallo? Tobias, du må til at tage det sammen. Julie kan snart i sommerhus med masser med andre venner. Hvis du ikke tager det sammen nu og spørger hende, så tager de afsted her i weekenden, og så kan du godt droppe alt om det kæreste med hende. Ej, hvad? Skal vi i sommerhus? Hvad skal du Du gøre? må da have noget, du er god til. Hun kommer afsted i aften. Jo, jeg tror, jeg har det. Skal du finde ned med dig? Jeg skal prøve. Julie, kommer du lige med ned? Jeg har en overraskelse til dig. Hvad? Hvilken overraskelse? Kom lige med ned. Det er vigtigt. Okay. Følg hjertet med. Across the ocean, across the sea, starting to forget the way you